Jeg hedder Pernille Rosendahl, og jeg er musiker og sangskriver. Og så er jeg medstifter af Courage. Ideen bag Courage var oprindeligt, at vi gerne ville skabe et fællesskab for kvinder, hvor man kommer sang. Et af de dogmer, som vi har i Courage, er, at der er ikke nogen, der må synge alene. Det vil sige, at man skal altid være flere, der synger sammen. Så det er simpelthen ud fra princippet, at sammen er man stærkest. Hele ideen med samarbejdet med Watson er, at vi propper en masse data ind i Watson. Og så bliver der spyttet det her nummer ud. Og min drøm er, at det nummer, der kommer ud, det er faktisk rigtig godt. Personligt har jeg aldrig nogensinde haft en angst over for den moderne teknologi. Jeg har altid set det som en spændende medspiller i kreativ udvikling, at man kan invitere hjælpemidler ind. Det er jo bare en ekstra dimension, sådan som jeg ser det. Så Watson for mig er slet ikke noget, der gør mig bange. Det er noget, hvor jeg bare tænker, det bliver simpelthen så sjovt, og jeg håber, jeg bliver udfordret. Det kræver noget mod, som jeg ved, at kvinderne i det her kor, det besidder de.